den her video viser jeg de, måske ikke de 4 bedste, men 4 rigtig gode maveøvelser til genoptræning af maveryg efter graviditet og fødsel, eller hvis du går med langvarige ryggener. Så du skal ned og lægge ryggen. Jeg har sådan en tynd yogamåtte her. En lidt tykkere ville måske være rigtig dejligt til de her første 4 maveøvelser. Du skal ned og lægge ryggen, så skal du gøre dem alle sammen. Med benene bøjet, fødderne skal være solidt plantet i gulvet. Så skal du finde hoftekammen, dine knogler her på hoftebenet. Og så går du lige ind på indersiden af dem, og så trækker du navlen ned, spænder op, spænder lidt op i bækkenbunden. Mærker efter, at du nu også kan aktivere den. Trækker vejret. Husk at trække vejret i alle øvelserne. Den første, der lægger I hænderne ind i lændesvaret her. Løfter den ene fod ganske let, bare et par centimeter fra gulvet. Grunden til, at du skal have hænderne her, det er, at hvis du øger, kan man sige, trykket for meget på modsatte hånd, så har du løftet dit ben for højt i forhold til, hvor stabil du er i din maveryg. Så den første løfter lige så stille den ene fod og sænker. Husk at spænde op undervejs. Løfter den ene fod lidt og sænker. Og igen løfter den ene fod lidt og sænker. Hver øvelse skal laves cirka 2 minutter. Den næste øvelse spænder igen op, vipper bækkenet og vipper tilbage. Sørg for at spænde op i bækkenbunden og aktivere dit muskelkorset, når du laver den her øvelse. Den tredje øvelse spænder du op, holder spændingen her, sætter fingrene ned, så du kan mærke, at du spænder op. Spænder op, og så strækker du lige så stille det ene ben ned, og trækker det tilbage igen. Hvis ikke du kan holde spændingen i den her øvelse, så er niveauet for højt, og så må du lave de 2 andre øvelser noget mere, inden du laver den her øvelse igen. Spænder op, strækker benet, og trækker tilbage. Spænder op, og tilbage. Den sidste øvelse, der lægger du igen hænderne ind her i lænden, spænder op i bækkenbunden og i maven, og så lader du lige så stille det ene ben falde ud til siden, og samler til. Benet skal ikke helt ned og ligge langs med gulvet. Når du kan mærke, at trykket forsvinder og øges på dine hænder, du har i lænden, så er benet langt nok ude og skal tilbage igen. Det skal gerne tilbage lidt før. Så
øvelse laver du et par minutter. Gentag gerne alle 4 øvelser en gang mere. Du må gerne lave dem både om morgen og om aftenen. Du må også gerne lave dem bare en gang om dagen. Det, der er vigtigst, det er, at du igen får kontrol over dit muskelkorset, din mave og din ryg. Og at du har en generelt god kropsholdning hele dagen igennem. I mit blogindlæg linker jeg til Elin Solheims. Hun har lavet en do's and don'ts, som er rigtig god. Og hun fortæller meget specifikt, hvordan man skal bevæge sig i løbet af dagen. Så man kan minimere den her rektus-diastase og minimere gener fra lænd og ryg, når du bærer rundt på dit barn. Det var de 4 første øvelser. God fornøjelse.